Jeg glæder mig til at følges med dig til ballet. Ja, ballet. Det bliver sjovt. Nu stiger han på mig igen. Altså bare fordi vi går ud til ballet sammen, betyder det ikke, at vi er kærester. Okay, nu går jeg det. Mariam, vil du følges med mig til ballet? Tja, det kan vi vel godt. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg gider tage til fest med Deacon. Oh my god, det mener seriøst bare ikke vel. Deacon er jo ligesom den mest populære fyr på hele skolen. Ja, jeg ved det godt, men... han er bare totalt overfladisk. Hej piger, taler jeg med os? Hej, drenge. Hej. Vi er smukke tøser og følges med os til skoleballet. Oh my god, ja selvfølgelig. Helt klart. Det gjorde jeg bare sidste år, det var monsterpinligt. Dilly bird, dilly bird, dilly bird. Godmorgen, elever. Godmorgen, frøken Beedrill. I dag skal vi ikke have normal billedkunst, som vi plejer. Vi skal bruge hele tiden på at pynte op i gymnastiksalen. Så hvis I gider følge med mig, børn, kom så. Så er vi her, børn. Se jer godt omkring. Det er denne fantastiske gymnastiksal, hvor skoleballet skal stå i aften. Lad os gå i gang med at forvandle dette sted til det perfekte danseparadis. Jeg henter pyntet. Her er pyntet. Vil du have, at vi skal sætte alt det pynt op? Ja da! Kom bare i gang, børn. Tjap, tjap. Åndssvage perler. Hvor svært kan det lige være at få perler på en snor? Ej, jeg er en perle til dig. Au! Max! Ja. Tak. Hænger pynten op, yeah. Hænger pynten op, yeah. Hej Kyle. Ross? Ja? Kommer du ikke lige ned? Jo, selvfølgelig. Jeg kommer ned nu. Hvad så? Jo, altså, jeg tænkte bare på, om du måske ville følges til ballet med mig. Mener du det? Spørger du? Jeg mener, jeg ville have spurgt dig, om du ville gå til ballet med mig. Virkelig? Ja, helt klart. Her er mit telefonnummer og min adresse. Du skal bare hente mig klokken 8. Ja, klokken 8. Okay, fint. Det er en aftale. Okay, vi ses. Ja, vi ses. Pinligt. Kom så, unger, det er tid til at komme hjem. Min lille barnbarn. Kom så, går vi. Ignorer ham. Ses i morgen, skatter. Jeg er ikke din kæreste. Jeg er bare lidt træt af, at jeg ikke kunne få nogen date. Jeg mener, der er da ikke noget i vejen med mig. Er der vel, Kyle? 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 Kyle! Hvad? Hører du overhovedet efter? Ja, eller... Nej. Jeg stod og tænkte på Ross.
Kyle, Ross er altså... Hvad er det for en åndssvag lyd? Hvor kommer den fra? Jeg tror det er en bil. Det lyder som en blender. Hvem kører rundt i en blenderbil, altså helt ærligt? Kom så til, så vi skal hjem og lægge make op. Totalt. Hey, nu kommer min far og henter mig, mand. Vil I ikke med mig hjem eller noget? Ja. Selvfølgelig kommer jeg, mand. Hvad regner du mig for? Yeah, definitely blenderbil. Hey, far, mand. Kan mine bros godt komme med hjem og chille? Ja, det kan de vel godt. Hop ind. Nå, men jeg smutter. Ses i aften, Todd. Det gør vi vel. Tut! Tut, vil du følges med mig til skolefesten? Tut, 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 tut. Du har en date. Med hvem? Tut, tut. Retard. Hvorfor pokker går du ud med retard? Tut, tut. På grund af hans penge? Det kan du da ikke mene. Tut, tut, tut. Tut, tut. Tut, tut. Tut, tut, tut. Wow. Den har jeg ikke set komme. Tut. Hvorfor får jeg aldrig nogen date? Næste gang i Pokémon Megafon. Hvordan kommer Kyles og Ross date til at gå? Hvordan med Max's date? Får Todd nogensinde en date? Det tvivler vi stærkt på. Hey! Se alt dette og meget mere næste gang i Pokémon Megafon!